Henrik Mathiasen, Optimisten.dk. Jeg står her i Frederikshavn på en solskinsdag, skal ind og holde foredrag for en masse mennesker. Og der er nogen, der siger til mig, Henrik, hold kæft, der er langt til Frederikshavn, mand. Møgtur. Ved I hvad? Hvis jeg tænker sådan, så er det præcis det, der kommer til at ske med det her foredrag, jeg skal ind og holde. Så kommer ikke noget energi i det. Så jeg har tænkt positivt hele vejen på vej op. Der er en masse gode ting. Jeg kan tænke over min nye bog, jeg skal til at skrive. Jeg kan rose mig selv lidt, bygge mit selvværd op. Jeg kan tale med nogle mennesker, som jeg kan snakke med en periode, og ringe nogle kunder op. Jeg kan lave en masse ting på det 4,5 time, som giver mig god energi. Og fordi jeg ved, at mine tanker, det styrer mine følelser, som styrer min adfærd. Så hvis jeg beslutter mig for heroppe, at det er positivt, det bliver fedt, så er det præcis det, der er min adfærd, den signalerer. Og sådan gælder det også for dig. Hvis du på arbejde skal i gang med et projekt, og du tænker, hold kæft, noget lort, eller skal sælge et produkt og siger, det kommer ikke til at virke. Eller hvis du prøver hjem til din mand eller kone efter arbejde, jamen altså, de tanker, du får ind i skallen, hold kæft, jeg glæder mig til at se min mand eller kone, man. Det bliver fedt, man. Jeg er jo forelsket i personen, og hvad det nu kan være. Så er det den adfærd, du lægger for dagen. Så pas på med alle de faldgrupper rundt omkring her. Tænk positivt. Det ved man, det gør en forskel. Det er ikke noget, jeg har fundet på. Det er videnskabeligt bevist. Og når man ved, det er sådan, så kan vi lige så godt navigere efter. Kan du have en god dag? Jeg kommer til at give den gas herinde selv. Hej.